Hvordan? Kan I se her? Der er toget. Så vi kan se, hvor langt det er. Vi kan jo selv tælle vognen, der kommer til at knive. Skal I huske, fordi lige om lidt så overhaler den her lastbil. Men jeg synes, I skal have noget musik til det, i stedet for at høre på mig. Jeg tror, vi stopper, for der er ikke mere tog. Hey, hey.